Og så skal vi herover. Nej, det ved jeg ikke, om vi skal. Om vi skal blive her, tror jeg måske i virkeligheden. Og her skal vi nemlig tale med dig, overborgmester Ritt Bjerregaard. Du er med os fra Rådhuspladsen i København. Lad os allerførst få din umiddelbare reaktion på den her redegørelse fra Københavns Politi. Altså allerførst vil jeg sige, at jeg synes, det er rigtig godt, at redegørelsen er kommet så hurtigt efter begivenhederne. Og jeg synes også, at det er væsentligt og vigtigt, at politiet selv erkender, at her har de simpelthen bedømt situationen forkert, og at de skulle have grebet ind, og de skulle have gjort det meget tidligere. Men de siger jo så også samtidig i deres redegørelse, selvom de indrømmer denne her utilfredsstillende indsats, så siger de, at det ikke får nogen konsekvenser for nogen i politiet. Er det tilfredsstillende for dig? Ja, det er det bestemt. Jeg er enig med justitsministeren i, at selvfølgelig kan man vurdere sådan en situation forkert. Og det man jo tit er ude for, det er jo, at så bagefter, så prøver man at dække over fadæsen og siger, at der er slet ikke begået nogen fejl, og man kunne slet ikke handle anderledes. Og det gode ved politiets reaktion her, det er jo, at Hanne Bech Hansen fuldstændig åbent erkender, at der burde have været handlet, og der burde have været handlet hurtigere. Og dermed siger hun jo også, at det vil man gøre en anden gang. Og det er jo lige præcis den bekræftelse og den understregning, som vi har brug for her i København, fordi vi kan ikke acceptere, at der bliver gået hærværk og smadret biler og ruder og ødelagt butikker. En helt bunke sagsløse mennesker, som det her er gået ud over. Og derfor er det meget vigtigt, at politiet selv erkender, at det selvfølgelig er deres opgave at gribe ind og gøre det noget tidligere. Men der er jo også flere, blandt andet Venstre og Dansk Folkeparti, der placerer jer, altså Københavns Kommune, på listen over dem, der er skyldige, at det her det fik lov til at udvikle sig sådan, som det gjorde. Blandt andet fordi I jo altså støtter organisationen bag festen her økonomisk. Hvad siger du til, at I også har en del ansvaret her? Det er noget af det mest uklædelige i dansk politik. Det er det der med hele tiden at skyde skylden på nogle andre. Pia Allerslev, som er venstremand og borgmester her på København, hendes forvaltning har handlet fornuftigt i forhold til den ansøgning, de har fået. Og der er ikke noget som helst i den ansøgning, der tyder på, at vi vil komme ud for de ødelæggelser, som der her har været tale om. Så det havde de ikke nogen jordisk chance for at opdage. Det, der er også et tilfælde, det er, at mange mener, at det jo altså også er brugere af ungdomshuset, som var med til at udføre det her hærværk og den ballade, der skete i Hyskenstræde natten mellem fredag og lørdag. Blandt andet bliver du voldsomt kritiseret af Pia Kærsgaard, som netop sætter den her ballade i sammenhæng. Hvad siger du til den kritik? Der har vi det sådan set igen, ikke? Kan vi skyde på nogle andre? Pia Kærsgaard er jo ansvarlig for den politireform, som jo har gjort, at vi gang på gang har manglet betjente. Nu siger Hanne Bech Hansen, at det var ikke situationen denne her gang. Beredskabet var der, men det blev ikke aktiveret. Og så i stedet for, at Pia Kærsgaard kunne påtage sig det ansvar, så siger hun øvebøve, og det her det er med ungdomshuset at gøre. Det er der jo intet som helst, der tyder på. Tværtimod, så har der jo faktisk været fredeligt, efter at de unge har fået det hus. Og jeg er i hvert fald i dag ikke vidende om, at det skulle være elementer derfra. Men jeg siger ikke, at det ikke kan være. Jeg siger bare, at det er jeg ikke vidende om. Og hvis det så er det, og det er der faktisk en journalist fra det medie, der hedder Modkraft.dk, som dækkede gadefesten. Det fortæller han, at der var flere aktivister fra Ungdomshuset til stede under den her episode. Får det så nogen betydning for kommunens forhold til Ungdomshuset? Altså nu vil jeg gerne høre, hvad der overhovedet er op og ned i det her. Og foreløbig har jeg ikke fået en eneste tilkendegivelse i forhold til det. Og er det noget, du har lyst til at undersøge? Og selvfølgelig kan der være... Ja, det regner jeg da bestemt med. Altså igen er det Kultur- og Fritidsforvaltningen, som har den direkte kontakt. Og jeg er da sikker på, at de også undersøger, om der er nogen forbindelse. Men jeg synes sådan set, at vi skal lade være med at opstille det billede, vi har at gøre med nogle autonome, som en nat har hærget og ødelagt i byen. Og de skal selvfølgelig fanges og bures inde, og så skal vi ikke begynde at mistænkeliggøre alle mulige andre.
Tak skal du have, Rikke Bjerregaard, altså med os foran kontoret, kan vi sige, altså foran Københavns Rådhus i hovedstaden her.